God eftermiddag og velkommen tilbage til en ny vlog. Jeg er på vej med min onkel hen til cassava plantage for at høste noget cassava. En lille historie om cassava. Det er en stor del af den lokale kost eller diæt her på Fiji. Det har ikke altid været en del af de indfødtes diæt eller kost. Cassava er noget, som briterne og inderne bragte med sig tilbage i kolonitiden. Og nu er det så blevet en hverdagskost eller diæt for de indfødte. Du kan se en ko her. Brother. Stor en. Og typisk når man planter cassava, så tager det cirka 8 måneder før det bliver moden, før det er klar til man kan høste. Og der er jo en del cassava varianter. Du kan se min onkel her. Onkel Charlie. Sådan her ser en cassava plante ud. Først når man skal høste, så skal man lige grenen af. Nu er man klar til at høste. Man skal jo bare hive op. Og der har været lidt regn her de sidste par dage, så jorden den er jo lidt blød, hvilket gør det lidt nemmere at hive op. Hvis det var helt tørt, nogle gange struggler du med at hive det op. Så du tager sådan her, og så er det bare stille og roligt. Sådan her. Stille og roligt og bare derop. Du kan høre, at det er ved at give sig. Og husk, man skal virkelig have nogle gode stance, position, for ellers så kan man altså gøre det her i lang tid. Og sådan der. Jeg kan se her. Jeg skal lige have det helt med. Og det kan blive større end det her. Sorry. Du kan se der, på grund af det er regnet, så er der altså lige noget masser af jord, der kommer med. Men ja, sådan her ser det typisk ud. Og det er de her, som vi kommer til at spise, og vi viser jer, hvordan man tilbereder det. Så er det altså bare at tage en machete, så er det altså bare cut. Vi ser her, fjern jordet. Vi skal have det hele med, også de små. Der er ikke noget, der går til spil her, fordi man har altså brugt 8 måneder for at plante det her. Jeg er sikker på, at man fjerner ukrudt og alt det der i løbet af de 8 måneder. Jeg kan se her. Sådan der. Det her det er en cassava variant, som du kan se her, er lidt på huden. Den er sådan lidt pink eller lysrød, og der er mange, der godt kan lide den her variant. Den her der tager cirka 8 måneder. Der er nogen der tager 3 måneder, men altså de her, det kan altså blive meget større end hvad vi har høstet her. Men først så skal man grenen væk. Det her det kan genbruges, når man skal plante en ny. Og så er det bare en god position. Så for at tage godt fat. Spredte ben ned, ligesom man squatter. Og så er det bare stille og roligt op. Hvis man hiver for hårdt, så kommer alt ikke op. Du kan se der er noget hernede.
Se. Kom. Se. Ned her, se. Dem skal man lige have med. Der. Prøv at se, hvor lang den er. Se. Good size. Så er det bare tæt i machete. Og så er det bare at skære dem igen. Der. Se, der er den her lille en. Ja, den kan man godt spise. Der. Og når man skal plante igen, så er det altså rimelig nemt at plante cassava. Så tager man bare sådan en gren her, som man har skåret af. Så skal man her. Bum. Og indtil. Bum. Når man skal plante det, så er det vigtigt, at øjnene, så vi kalder det, skal altid pege opad. Hvis det ikke gør det, så kan det ikke rigtig gro. Så altid, når du skal plante cassava, så altid hold øje med øjnene. Det er den her. Se. Som altid skal pege opad. Og så er det altså bare at stikke dem. Nu skal lige se her, hvordan det. Sådan her, se. Ja. Og sørg for ikke at stikke dem for dybt, fordi når du skal høste dem, så er det altså meget hårdere for dig. Skal du bruge meget mere energi. Så bare sådan her, lille stik ned i jord, så er det fint nok. Så kan det gro igen. Sådan det. Det er nok til at det kan gro igen. Du kan se, der hvor vi høstede, det er jo det der er tilbage af hans gamle plot. Kan du se, det regner igen. Og her, der er det er hans nye plantage. Cassava plantage. Du kan se her. Jeg tror, han sagde, at det var 6 måneder gammel. Prøv at se, hvor store de er allerede. Se. Og så du kan gå ind for her. Du kan se hele vejen ned. 6 måneder. Så når du bor herude på landet, så som de siger, hvis du er doven, så kommer du ikke til at spise. Hvis du ikke er doven og altid klar på at arbejde, så kommer du til at have mere end rigeligt. Den her plot, det er cirka 1-2 måneder gammel. Du kan se her. Stadig små mikro. Det går hele vejen ned. Og hvis du hiver dem op nu, så kommer du altså ikke til at få nogle rødder. Så lad være med at spilde tiden på, hvis du planter og så, nu er det begyndt at gro. Nej, min ven. Vent 6-8 måneder, så kan du begynde at høste dem. Og her går bullerbiven går. Den her plot, den er 4 måneder gammel. Du kan se, det går hele vejen ned. Og igen, have tålmodighed. Du kan se her søde kartofler. Her. Forhåbentlig kan vi også vise det. Der er det min onkels land, og hans brødre bor også her. Så det deles som det her stykke land til at plante deres crops. Meget af deres tid, det går med at være i farmen. At være på plantagen. Og sørge for, at det hele spiller. Typisk så er det sådan, okay, vi mangler sgu lige noget cassava.
I dag så tager man lige ud til plantagen, så hiver man lige 1 eller 2 op, så tager man hjem igen, og så er det typisk kvinderne eller konen, der tilbereder. Men fordi det kun er os boys, så tilbereder vi selv. Og du kan se her, at det her det er også en del af den lokale kost og diæt, som det spiser rigtig meget i taro og ndalo, som det hedder på fijiansk. Det her, det er ikke noget, der er importeret. Det er noget, som de altid har spist. Itoke Fijian, som det kalder, det er det ene fødte. Du kan se der bananaplantagen der. Så der er masser af ting, du kan gro herude på farmen. Og du kan se her det der sidste plot, og alt er høstet herfra, og det er kun det, de kalder wild, og cassava der er tilbage. Og du kan se her bananer her. Hvis man skal sammenligne det med noget fra Danmark, så er det jo, så vil jeg sige, det tætteste man kommer på, det er jo kartofler. Men mine venner, som har været hernede på Fiji og smagt cassava, de siger altså, at det er meget mere dry end kartofler. Nu er det tid til at vi skal tilberede cassava. Og du kan se her, finder man lige den her regnorm. Først så laver man altså lige cut her, hele vejen ned. Du kan høre det sådan der. Og så er det bare at fjerne skinnet og huden af cassavaet her. Og der er jo forskellige teknikker på, hvordan du gør det, men det er sådan, jeg har lært i landsbyen. Du kan se, at selve cassavaet er hvidt, og du kan se den her pink variant. Så fjerner du bare skinnet. Bum. Og du skal ikke være bange for, at der kommer jord i cassava, fordi efter det så vasker vi det igen. Så no worries. Det er ikke sådan, vi bare, ligesom at vi fjerner skinnet, så tilbereder vi det, så koger vi det. Nej, min ven. Vi vasker det, så det er rent, før vi koger det. Så ja. Se, nu er det klar. Så skærer vi det bare hen i stykker. Og så er det bare sådan, du gør, indtil du er klar til at koge det. Så ja, det vil vi lige gøre, og så vender vi tilbage. Nu er det tid til, at vi vasker det, så får der ikke noget jord, før vi begynder at koge det. Så meget af det stykke der, det fælder man lige af. Du kan se her. Nu er det klar, så vi kan putte det i gryden, og så kan vi koge det. Ja? Nu kan vi komme det op i gryden. Så kommer man vand i gryden, og så så kan vi koge det. Lærer det sidste med her væk. Gider ikke at vi også smage vores cassava. Se. Nu er vi klar til at koge det. Først skal vi lige have noget brænde klar og bål. Så kan vi komme det oven på bålet. Vi skal lige have gang i bålet her. Se, det her det er vores outdoor kitchen. Min onkel har været meget væk her på det sidste, der har ikke været så meget hjemme, som jeg siger. Så han har ikke lige fået brugt det meget her på det sidste. Men det er okay, mand. Coconut husk, og det, det gemmer vi
For det er rigtig godt til at bruge som brænde. Samler det ind i store bunker tæt på bålet, så vi altid kan bruge det. Så er vi klar. Nu er det bare lade det koge, indtil det bliver blødt. Så er det klar til, at man kan spise det. Lad os give det cirka en halv time, og så kan vi komme ud og tjekke det. Update. Og vi er der næsten. Bare en lille smule mere. Og så kan vi altså smage færdigkogt cassava. Så hvis du kommer her til Fiji og gerne vil spise noget lokalt, så er det nok det her, det kommer til at servere ved siden af, i stedet for kartofler. Sæt. Min onkel siger sæt betyder, at det er kogt, fully cooked. Se, sådan her ser det ud. Så skal vi bare lige have hældt det resterende vand ud og lige slukke på ilden. Jeg tror vi kommer til at bruge vores udendørs køkken i de her 3 dage vi skal være her, før vi tager tilbage. Så for satan. Det ser sgu da godt ud, mand. Okay. Lad os smage. Skal se her. Nu har de fået lov til at køle lidt ned, så det ikke er varmt. Lad os tage et lille stykke her. Se. Nu er det altså blødt og klar til at blive spist. Hvis jeg skulle beskrive det, så minder det om kartofler. Lidt mere tør og mere klistret. Kan se her. End kartofler. Men altså for mig smager det godt. For mine venner, der har været her, det var sådan lidt bob, du ved. Men altså, jeg tænker det er jo nok fordi det ikke er vant til at spise det. Det er så mig, da jeg flyttede til Danmark. Jeg var slet ikke noget med kartofler. Det var mega hold ud, mand. Giv mig noget cassava, altså. Men ja, det er sådan. Cassava, stor del af kosten hernede på Fiji. Hvis du bor herude på landet eller i landsbyen, så er det primært det, du spiser hver dag, eller næsten hver dag. Og nu har jeg set, hvordan man høster det, hvordan man tilbereder det, og hvordan det ser ud, efter man har tilberedt det og kogt det. Og forhåbentlig kan I få lov til at smage det en dag. Hvis I kommer til et land, der planter cassava, for eksempel Fiji.